Hey, what up, boys, og velkommen tilbage til Need for Speed Heat. Wow, hvad sker der her? Nitrous, baby. Ham Dexter, han skal bare lukke røven, det er hvad han skal. Luk din fede ass. Kan jeg tage det her sving uden at drift? Ej, okay, det tror jeg ikke, jeg kan. Det er så rimelig okay, det kunne jeg absolut ikke. Det var godt, jeg driftede der, ellers så er det da endt fuldstændig galt, mand. Prøv lige at se min politibil her. Er den ikke lækker? Alright, never mind. Jeg skal lige tage sving nu. Og det bliver driftsving igen, kan jeg mærke. Det der, det var måske, det er afgjort det dårligste, nogen sådan har gjort. Hold da ferie, jeg sutter da godt nok røv til at køre bil. Det er godt, at det her det ikke er i virkeligheden, fordi så havde jeg nok fået frataget kørekortet et par gange. Okay, det var lige ved at gå galt igen. Hvad sker der for den bane her? Wow! Lille hop også. Okay, lækkerier. Yikes. Nummer to der. Det lød som om, han brugte nitrous lige bag mig ham der. Der kom lige sådan en. Nu bruger vi det. Yikes. Kæft, det er en fed bane det her, mand. Wow. Wow, wow, wow. Okay, der var et sving. Yes, det havde jeg ikke lige set. Okay, got det videre. De svinger, dem skal jeg lige vende mig til. Den kan faktisk den kan dreje ret skarpt, den bil her. Der er ingen grund til at drifte i mange af svingene. Der kan man altså bare fortsætte lige ud. God gamle Need for Speed Heat, man. Gotta love it, gotta love it, gotta love it. Vi har completed den første lap. Og her der skal vi drifte 100%. Okay, det var lige ved at gå galt det der. Hold nu ferie. Man kan drifte skarpt, men man kan også drifte for skarpt. Lad os prøve igen her. Yes. Og så den anden side, den anden side, den anden side. Ja, ikke, det var faktisk ikke så godt det der. Jeg tror, jeg mistede alt for meget fart der. Anyways, det her sving, det tror jeg godt, jeg kan tage uden at drift. Sakkens, sakkens. Og så kommer nitrous. Bummelummelum. Whoops. Prøv lige se, som vi kan. Se nu, som vi kan. Se, som vi kan, mand. Vi lægger konkurrencen i støvet bag os. Og der bliver nødt til at lige slippe gassen. Whoops, men vi. Altså, jeg kan ikke se andenpladsen. Kan du se andenpladsen? Jeg kan ikke se andenpladsen. Ingen af jer skal se andenpladsen. Der var et sving. Og jeg ramte det samme skur, som jeg ramte sidste gang. Jeg håber ikke, der er nogen, der bor i det skur der, fordi så banker jeg så lige på hver eneste gang, jeg kommer rundt til startlinjen. Det beklager jeg. Nitrous, here we go. Need for Speed Hustle. Heat. Very nice. Jeg har faktisk været. Åh, jeg skal dreje. Yes, vi tager den lige ind i rampen der. Yes, sådan. Nej, det var faktisk det, der var planen lige fra starten af. Og så drejer vi lige lidt mere rundt. Sådan. Bare lige for at gøre det spændende, så lader vi lige andenpladsen der. Sådan. Goddammit. Som jeg er ved at sige, så har jeg sparet lidt penge op. Jeg har sparet lidt penge op til et nyt ride. Jeg er så ved at være godt deroppe af med penge. Efter det her løb, der skulle jeg gerne være på et godt stykke over 100.000. Vi arbejder på sagen. Man skulle ikke tro det, men jeg er i stand til at spare penge op. Man skulle ikke tro det, når man ser, hvordan jeg kører. Og så skulle man ikke tro, at jeg vandt noget som helst. Men jeg er faktisk ved at spare lidt op. Det her sving, det skulle jeg drifte, det skulle ikke det. Det kan jeg ikke svinge rundt i. Jo, nej, jo, whatever. Sidste lap, vi kommer bravende. Brasende og bravende. Der er skuret. Det ramte jeg ikke den her gang. Succes. Nu kommer vi sgu ind over første plads. Linjen. Første plads. Vi kommer ind over mållinjen som førstepladsen. Jeg kan ikke snakke i dag. Sådan. Johnny boy. Dansk? Nej, det er ikke noget, jeg bruger. Component parts. Okay. Så han har nogle nye dele til. Fik han 13.000 for det løb der. Altså, what? Det er jo håndører. Hvad skal jeg bruge det til? Håndører? Vi skal have ordentlige kontanter. Ikke det der, altså. Hvad kan jeg bruge det der babypjat til, man? Vi skal have nogle bucks, nogle big bucks, nogle dollars. Alright, vi har 126.000. Det er altså en chat. Det er altså en chat. Men vi bliver ved med at roll derude. For vi skal have de big bucks. Big time bucks and big boy. We need the big bucks and big boy. Hvad er det her for noget? Recommended 200. Ja, 202. Men det giver så også 20.000, hvis vi completer. God damn. Hvad vil du hernede? Får ikke nær for hård. Recommended 200. Jeg får både rep og bank, hvis jeg klarer den der campaign mission. Ah, det bliver vi nødt til lige at prøve. Og jeg har heldigvis låst op for det her hus her, som ligger helt nede ved havnen, så vi kan fast travel derhen. Hallo? Jeg er ret sikker på, at jeg fast travel. Hallo? Hallo? Jeg troede, jeg havde låst op for huset nede ved havnen, så jeg kunne fast travel. Connection lost. Okay, på den måde. Okay, på den måde, så det er sådan, det hænger sammen. Så bliver vi lige hacket. Hvad sagde den? Der er nogen ude foran mit hus igen nu. God damn it. Hvad skal man gøre ved dem? Udover at finde havlgeværet frem, selvfølgelig. Det er en løsning. God damn it. Læser jeg så lige smidt af. Jamen så lad mig sgu da play solo. Alright, så er vi back.
Så er vi back. Jeg har skudt dem, der stod uden foran mit hus, og jeg er gået offline nu, fordi min net åbenbart disconnecter, jeg ved ikke. Eller så er det Need for Speed, der disconnecter. Det kan også være, det er min hjerne, der disconnecter. Nu kører vi i hvert fald. Det er en campaign mission. Den er gang om natten. Oscar, du kører hurtigt. Oscar, min ven, du kører hurtigt. Oscar, lad mig se. Oh, Oscar, I'm sorry. Du kører hurtigt ellers. Men jeg har nitrous. Hvad har du? Du har... Oh, du har evnen til at holde dig inde på banen. Den går jeg nogle gange glip af. Hvor fanden skal vi hen af? Jeg kan ikke se banen. Okay, der. Lad os følge vejen. Eller tjek minimappet. Minimappet er også nogle gange god hjælp. Hov, det er skarpt sving der. Yikes. Sådan der, mand. Woo. Hvad er det her for et sving? Ikke så skarpt sving. Der behøver vi ikke drift. Det her behøver vi vist heller ikke at drifte. Nope. Jamen, hvad fanden? Jeg kører alt for meget ud på græsset. Det er også al den trafik, der er her. Så nu bruger vi lige boost her. Og der var en modkørende, der simpelthen holdt midt på vejen. Det er sgu da også op ad bakke, mand. Okay, han er lige røven her. Altså. Vi kører kun mod Oscar. Det havde jeg faktisk ikke set. Det er en one-on-one mod Oscar. Alright, der er en bil mere. Wow. Skarp sving. Det klarede vi sæt med. Det var helt okay, det der. Det er vigtigt, det er vigtigt lige at rose sig selv, når man gør noget godt. Det gjorde vi der. Jeg tør ikke bruge nitrous, fordi de her sving her, de er træls. Så bruger du nitrous. Så er nitrous. Så er den der. Lige ude i nødsporet. Coming through. Halvvejs done med racet. Vi er 50% med det her race nu. Vi er foran Oscar. Nej. Det havde jeg ikke set det der. Jeg missede en gate, gør ikke det? Jeg missede en gate. Eller hvad? Eller blev jeg bare slowet, og så talte den, eller hvad? Jeg kørte der uden for gaten, gør ikke det? What? Men det var som om, jeg blev slowet, da jeg kørte ud over gaten. Jeg ved det ikke. Jeg er ret sikker på, at jeg ikke ramte den gate der. Anyways. Vi ligger stadigvæk meget langt foran Oscar. Han er sådan 500 meter bagved os. Jeg ved ikke, hvad Oscar laver. Og jeg ved egentlig godt, hvad han laver. Han har helt sikkert ramt noget af trafikken. Og hvis man rammer trafikken, så er man bare sat af. For sindssygt. Nitrous boy. Wow. Damn, der er meget trafik her. Der er meget trafik. Skarp swing, Johnny. Skarp swing. Okay. Det var intenst, men vi er klar den. Good shit, boy. Lad os komme herhen. Wow, okay. Og så er løbet done. Og vi vinder. Easy peasy. Han er 700 meter bagud. Altså, tag dig nu sammen. 700 meter. Prøver du overhovedet? Jeg tvivler virkelig. Easy. Finish the boy. Håndbremsevending. Lige der. What up with it? Nemt. Hvad laver han? Hvad vil Oscar? Altså, ingenting. Oscar får en Oscar for at spille skuespil, fordi at han er en god driver i virkeligheden. Han spiller bare. Alright. Lad os bare køre lidt mere. Vi skal have noget rep main. Vi skal op på level 14 og se nogle nye nice cars. Nå, I'm saying. Endnu en campaign. Take on Nari. Recommended 200. Det gør vi. Der skal vi bare hen. I en fart. I en satans fart. Lad os komme derhen. Vi fyrer bare på med det rep der. Vi fyrer bare på med de penge der. Vi fyrer bare på med de rock hard nips og dabs på haterne. Jeg sværger. Indtil den dag, der er to, der ser den serie her, bliver ved med at spille den, tror jeg. Fordi jeg synes Need for Speed Heat, det grineren. Jeg kan godt se, det er ikke lige så populært som en Forza-serie, hvilket altså er helt fint. Fordi Forza er bare, det er også et legendespil. Og det jeg kan godt forstå, at der er mange, der godt kan lide. Men Need for Speed, det er så grineren. Jeg har det virkelig sjovt med at spille det. Og det vil jeg fortsætte med et godt stykke tid endnu. Det kan jeg lige så sige. Lige så være ærlig. I like this game. This game. Okay, her kommer der swing. Der kommer også modkørende. Yikes. Sådan der, boy. Hvad giver jeg egentlig min bil? Min politibil? Rate my car 1-10. Okay. Yes, sorry. My bad. Politibilen her. Yeah, boy. Nå, vi skal herhen. Og så skal vi snart have en ny bil, men det skal vi, når vi kommer op på 14 rep, så har vi fået så meget rep, at vi kan få nogle nye vilde biler. Lad os starte. What's up, girl? Take on Nari. Er det sådan one-on-one mod Nari, eller hvad skal det forestille? Kommer der en cutscene, hvor de snakker nu, eller er det bare race, eller hvad sker der? Det er bare race. Go. Er det en one-on-one så, eller hvad? Okay, fed bil. Nissan. Det er Nari. Okay, nice optræk, Nari. Hvorfor kører du derover, hvor alle de modkørende biler er? Hvad lav? Okay, Daredevil. Nari vælger simpelthen at køre over i modsat side af banen. Wow.
Du er en daredevil uden lige. Det vil jeg give dig. Okay, det her det kan blive lidt problematisk for os begge to. Okay. Problematisk for os begge to. Du har et sindssygt optræk. Det var det ligger også satans. Men bare rolig. Jeg skal nok hente dig. Det er nogle nullesving, der er her. Jeg kommer til at køre dig af banen for hårdt. Nej, det gør jeg ikke. Jeg er ikke sådan en bad guy. Men du kører satme hurtigt. Det vil jeg give dig. Din bil, den er altså hissig. Oh, det havde jeg ikke set. Det var noget lort, det der. Ej, Nari kører rigtig hurtigt. Okay, en tredjedel af løbet er overstået, og vi er altså nowhere near Nari, som kører røvhurtigt. Genvej. Okay, hvad med her? Genvej. Vild genvej. Og så henter vi altså Nari for fuld udblæsning her. Behøver ikke at drift her. Her skal vi drift, tror jeg. Nej, det behøver vi sgu ikke. Jo, lille genvej. Woo! Det er close race, det her. Det er fedt. Det er fedt, når det er tæt. Det kan jeg godt lide. Okay, vi drifter lige gennem her. Yeah, boy. Altså, optrækket i den der Nissan. Gotta love it. Wow, han var lige ved at køre alt der. Eller hende. Jeg ved ikke engang, hvad det er. Det kan også være, det er en kønsneutral. Kører vi op imod. Men vi... Oi, modkørende. Sådan der, man. Det, må vi... det lyder som en kvinde, vi kører mod. Nari, det er vel ikke hende, der... der var en betjent. Der var et styks betjent. Det bliver lidt spændende nu. Nitrous, baby. Vi skal væk herfra. Nitrous, baby. Det var faktisk nice, vi kom igennem den port der med alle de modkørende, der var. Sådan der. Har vi stadigvæk... Okay, han ligger faktisk lige røven af os andenpladsen. Men politiet er væk. Yes, gutta. Nej, der kom så nye reinforcements. Selvfølgelig gør det. Vi var ellers lige ved at slippe væk. Men så kom der en ny police car, hvilket er lidt nederen. Okay. 90% af løbet er done. Vi vinder det her løb, tror jeg. Ej, han ligger godt nok lige røven af os. Han ligger lige... Jeg troede, vi var ved at vinde så stort. Nitrous. Hen over græsset. Nu skal du ikke tage førstepladsen lige sidste øjeblik. Vi fik førstepladsen. Men hvad med panserne? De er vel stadigvæk efter os? Yes, vi har stadigvæk panserne efter os. Og det er problematisk. Okay. Slap af. De er rimelig meget efter os. Vi prøver desperat over at stå med os. Vi kører noget offroad her. Okay. Der er en der. Der er to. Vi har to efter os. Okay, hvordan gør vi det her? Hvordan får vi dem rystet af os? Det er spørgsmålet. Hvordan får vi dem rystet af os? Offroad. Nitrous offroad. Det er sådan, man gør det. Nitrous er så bare offroad. Okay, der var godt nok nogle træer der. Hold da ferie. Men han er ligeglad, ham der betjenten. Han... Øj, han blev nakket. Han flippede bilen. Okay, den valgte så lige at flippe over, og så køre rigtigt igen. Selvfølgelig gør den det. Vi slap væk. Ja, sgu da. Escaped, hvor er det vigtigt. Take on nigh completed. Mega fint. 4.000 rep på den mission der. Og det er inden, at der bliver multiplied. Sindssygt, mand. Den her nat, den er vanvittig. Vanvittigt. Okay, da hun... Okay, hun sagde, der var en til. Og der skulle der sgu en betjent lige dernede. Vi kører lige lidt væk, for jeg ved ikke, om jeg stadigvæk er eftersøgt. Hun sagde, der kun var en til tilbage, hvor vi bliver ved med at køre. Vi bliver ved med at multiply det der rep, vi har gang i. Vi tager bare chancen. Det går nok lidt ned, hvis vi bliver busted nu. Men der, hun sagde, der var en til tilbage at køre mod. Vi tager altså bare chancen. Og prøver at køre videre. Det der safe house kan vi ikke teleport til, eller hvad? Så gør vi det her til. Det kan vi heller ikke teleport til. Er det fordi, vi er chased by cops, eller hvad? Vi kan ikke teleport. Nå, men hun sagde, der var en til udfordret tilbage i den her række af folk, der vil køre mod os. Hvilket er genialt. Fordi at, altså, vi kommer til at få så meget rep. Vi er allerede level 14 nu med det rep her. Der er 12.000 til næste level, men altså, vi kører bare på med nogle multiplier. Okay, der er en betjent lige frem. Lad os lige køre lidt til siden. Vi skal i hvert fald have rappet vores bil for sindssygt. Den skal repareres. Nå, men der kommer en lige her. Der kommer en lige på vejen til missionen. Okay. Kæft, mand, vi får noget rap og nogle penge. Og I ved, hvad det vil sige. Det vil sige, at når den her video, inden den her video er slut, der sidder vi med en ny bil. Så har vi købt en ny bil. Vi har fået noget rap til at købe bedre biler, og vi har fået bank til at købe bilen for.
Så altså, bliv hængende. Jeg kommer til at slutte den her video med en ny bil. And we are gonna love it. Okay, jeg skal lige holde øje, hvor var det den der tankstation kom, hvor vi kunne reparere. Det har vi rimelig meget brug for nemlig, fordi, eller vi ikke meget brug for det, men vores bil, den er sådan lidt, den har fået lidt knups. Den kommer her. Ja. Okay, bummelummelum. What's up with it? Okay, okay. Okay. Det er talt, okay. Man skulle tro, jeg smadrede bilen mere, end jeg reparerede den, når jeg ramte alt ind i den her tankstation. Ej, det er så risky at tage den næste mission her, fordi at hvis nu, at vi bliver knaldet af panserne den her gang, så mister vi vores, vores multiplier. Men, vi gør det, vi gør det. Vi kører bare på. Vi kører bare på. Skulle man lige tage den her? Skulle man lige gøre det? Bare fordi, de er nice, de der spraycans. De kan give alt muligt lækkert. Det der, du har et eller andet et paintjob, tror jeg. Okay, så er vi næsten der. Så er vi næsten der. Den sidste, den tredje og sidste challenger, som vil køre one-on-one mod os. For Jordans crew. Brems, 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 brems. Sådan der. Okay. Hvis de sådan ligger i sværhedsgrad, så tror jeg, den bliver svær den her. Fordi at den sidste, der, altså hende kørte vi side om side med næsten hele løbet. Kun til sidst. Ja, eller til allersidst kørte vi faktisk også side om side. Der lå hun lige røven af mig. Og var tæt på over 70 gange. Three against one? Nå, det er hele crew. Vi kører mod hele crewet nu. Wow. Det er også mod hele deres crew. Så vi er fire i alt, eller hvad? Det er vi. Jeg kører mod hele deres crew. Damn. Udfordring. Okay, fair nok. Åh, oh, nice glow, du har, når den bil der. Der var fed, den bil der. Lige kom op på siden af mig. Skal vi bruge nitrous her, eller skal vi gemme det? Der kommer en modkørende. Wow. Wow. Her bruger vi... Oj, her bruger vi nitrous. Sådan der. Der kommer en betjent allerede. Yikes. Lad os håbe, han ramte en af dem. Det gør han vist ikke. Jo, jeg tror sgu, han ramte en af dem. Okay. Wow, escaped allerede. Hold kæft, jeg kørte også hurtigt. Politibetjenten. Politibetjenten. Hvad er det, jeg prøver at sige? Politibetjenten eller politibilen ligger lige i midten af de tre der. Jeg kan prøve at se dem på minimappet. De ligger og roder med betjenten dernede, hvilket er perfekt for mig, fordi det betyder, at jeg ikke skal bekymre mig. Ah, okay, de skulle også køre fra betjenten nu. Det var lige godt satans. Jeg troede, han endte med at køre efter dem, fordi han ikke kunne fange mig, men det gad han åbenbart ikke. Fair nok. Okay. Okay. Det var lidt risky. Vi bruger noget nitrous her. Det går rimelig meget lige ud. Eller hvad? Sådan der. Wow, vildt sted det her. Kæmpe bro. Vi er 70% done. Vi ligger 500 meter foran. Nej, nej, nej. Hvad er det her? Hvad er det her? Var det flyhop? Hvad? Det lignede en mur, så jeg kørte udenom. Det var vist et flyhop, gør mig. Jeg troede, det var en sådan blokering, så jeg kørte udenom. Det skulle jeg vist ikke have gjort. Okay, stadigvæk 500 meter foran. Fair nok. 80% done. 90% done, faktisk. Det her, det er jo GG's. Finish line, den er lige der. 500 meter foran. GG's. We got this. Ej, der kommer en panser lige her. Satans. Det har jeg bare ikke lyst til. Shit, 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 shit. Jeg så bare lige, der kom en panser. Der kom en panser. Lige der på minimappet. Vi kørte lige udenom ham. Han var der. Fordi ham gad jeg nemlig absolut ikke ramme. Nå jo, selvfølgelig kan jeg ikke teleporte til safehouses. Fordi man skal jo køre hen i safehouses for at komme i mål her om natten. Man kan ikke bare sådan teleporte i safety. Det glemte jeg helt. Men nu er vi sgu klar den her. Jeg ved, om natten den er over så, eller hvad? Der kommer i hvert fald et eller andet nu. Den tænker i hvert fald. Sindssygt det der. Vi har klaret 3 missioner i streg om natten. Det må virkelig give noget rip. Hvad så? Nu skulle det komme med sådan et eller andet error eller sådan noget. Okay. Lad os lige høre, hvad der sker. Yo, yo, yo. Look who's here. Oh, shit. You wanna leave? Hell no. Hvem er det? Mystery car. Rydder hun ind? Nej, hun ridser den. Og det er en panser. Oh, snap. Det er
fandme ikke godt, det her. Yikes. Så hun sidder lige på den anden side af bilen nu. Risky. I don't like waiting. And I don't like watching you eat. Hvad har de gang i? Er suspekt ting. Whoa. What the hell? All this from Shakedown? Seen what's out there? Shit's like Christmas. Oh, I may have upped the fee. Hey, we keep pushing like this, it's gonna blow up on our face. Boss said go out and charge hard. That's what I'm doing. De korrupt. Trust me. Mofos. Yeah, well, then you both a couple of dumbasses. Watch your mouth, Torres. Him and me go way back, since before you were around. You really think he's your friend? Man, that's almost sad. You be careful. Two wheels ain't shit against four. Oh no, lille trussel. Han er bare et svin, ham der. Han er bare et svin, ham der. Det er for sindssygt, man. Lige en gris på siden der. Lækkert. Sygt. Nice, man. Uh-oh. Politiet er på udkig efter os. Ej, der kommer en panser lige der. Lige der. Altså, jeg vil ikke knaldes af panserne lige nu. Ej, han kommer herhen af. Fuck. Det var lige godt, satans. God damn it. Hvis jeg mister den her multiplier, jeg har gang i, altså det kan jeg simpelthen ikke håndtere. Escaping? Ooh, nice. Whoa. Vi er escaped, det var for sindssygt. Det var lidt nemmere, end jeg troede. Hvad gik der lige galt for ham? Åh, der er safe house lige her. Lige her, der er safe house. Woo! Lige her, som vi ikke har fundet. Hvordan gør vi det? Eller har vi fundet det her sted? Level up, baby. Ja, sgu da. Whew! Jeg troede lige, det skulle gå galt, dengang ham der panseren han opdagede os. Jeg troede lige, det skulle blive sådan en jagt, hvor der endte med at være fire efter os. Og så blev vi knaldet. Sådan, man. 156.000. Godt med rep. Yeah boy. Rep level 14. Sæt mig i orden. 14 i orden, baby. Og det betyder også, at nu kan vi få nogle nye biler. Nogle nye lækre biler, som vi selvfølgelig skal ind og tjekke ud nu. Er du sindssygt, vi skal tjekke dem ud? Vi skal hen til dealershipet. New cars unlocked. Og hvad er det for nogen? En Cougar Mercury. En Subaru. Oh, cool. Rallybil. En Nissan. Hvad mere? En Mitsubishi Lancer. Og sådan en klassiker. BMW M3. Nissan Skyline. Der er den. Legendarisk bil. Også en Skyline. Og en Porsche Cayman. Wow. Okay, det bliver godt. Det bliver rigtig godt. Så er der nye bil til papa. Hvis vi har råd til den der. Jeg kan godt tænke mig. Altså umiddelbart er dem der lige poppet op. Der tænker jeg Porsche Cayman. Men vi skal lige se statsene på dem. Det kan være jeg lige skal gøre sådan her, mens jeg husker det. Sådan I også kan følge med i statsene på bilerne. Sådan der.
Loading screen of death. Er du færdig? Det kunne være rigtig fedt, hvis du var i hvert fald. Lad os se her. Fast travel over til dealershippet. Endnu en loading screen of death. Nu koster den garanteret over 200.000 eller sådan noget, den der Porsche. Så kan vi ligesom ikke få nye biler alligevel. Det kan også være statsene på den her lort. Ellers så kunne jeg også godt finde på at lige rulle med en Nissan Skyline. Altså det er jo en klassisk Too Fast Too Furious bil. Lad os se. Fast and Furious, Nissan Skyline, Paul Walker. Nå. Lad os se. Hvor er den bil, jeg har? Der var Lotus Elise'en. Eller Lotus Exige, eller hvad den hedder. Den overvejede jeg. Men jeg valgte at købe den der i stedet. BMW Z4. Og nu har jeg unlocket en ny Ferrari. Og jeg har været. Hvad fanden har jeg ellers unlocket? Der var den. GTS Porsche Cayman. Det er godt nok den her, jeg har unlocket, ikke? Eller er det Z3'eren, jeg kører i? Det er bare sjovt, den ligger sidst. Nå. Lige meget. Lad os se den her. Hvad koster den her Porsche? Der. 91.000 kun. Damn, for en Porsche. Det er som sweet shit. Sindssygt. 2.9 acceleration. Hvad så hvis man... hvorfor er der sådan en lille ikon ved den her? Jeg ved ikke hvorfor der er det. Man er ikke specielt god. Der er også en Aston Martin, en klassiker. Den kan i hvert fald customizes vanvittigt. Og så er der Porsche'en her. Den er altså også, kæft den er fed. Den bliver jeg sådan nødt til at købe, den her Porsche. Altså det sværger jeg på, det er en Porsche. Do you want to use your new car? Ja, yeah, jeg vil bruge min nye bil. Det er en Porsche. Hvorfor vil jeg ikke bruge den? Selvfølgelig vil jeg bruge den. Og nu skal den pimpes. Pimp my ride. My sweet, sweet mother of Jesus ride. Det bliver godt det her. Jeg kan mærke det. Det går lige næps det her. Vi har en Porsche Cayman nu. Det er altså, det er lækkert. Og den kan garanteret blive vanvittig. Men vores bil lige nu, den er 202, tror jeg nok. Så der skal altså sådan noget af noget customization til at få den op over den bil, vi har nu. Den bil, vi har nu, den er forvejen god. Jeg så faktisk ikke, om det var en drift eller racing bil eller hvad det var. Det er en racebil. Okay. Flamingos. De kan give mig bank og rep. Og de kan give mig en speciel Porsche Cayman, hvis jeg tager dem alle sammen. Okay. Got it. Got it. Okay. Jamen, lad os se, hvad kan der komme i den her. Jeg skal flytte kameraet endnu mere. Ellers så kan jeg ikke følge med. Og det er ret vigtigt, at I også lige kan få noget ud af det her. Sådan der. Motoren. Hvad kan vi smide i den? En Pro Plus motor her. Den giver... hold op. Den giver lige 15 mere op af. 16.000. Bum. Giv mig den der. Crankshaft. Og så er der ECU'en. Det er den, der styrer elektronikken, ikke? Jo. Så kan vi også køre Pro Plus. Giver lige 11 mere. Sindssygt. Så er der motorkøling. Giver lige 12 mere. Hold nu kæft, man. Det er også en dyr omgang. Jeg har kun 32.000 tilbage allerede nu. Udstødningen 16.000 også. Den giver 7 mere. Og nu er jeg næsten flad. Så er der turbo. Så er der nitrous systemet. Skal jeg bruge min sidste på nitrous eller hvad? Er det det vi er ude i? Åh gud, det er dyrt. Men det gør, at jeg har forbedret nitrous. Den kan jeg næsten ikke køre uden. Nitrous er vigtigt. 232 bil har vi nu. Men jeg kan ikke lave mere ved den nu. Jeg er løbet tør for penge. Pang. Lad os lige se painten rap. Nå, jeg er selvfølgelig offline, så jeg kan ikke se, hvad communityet har lavet. Jeg gik jo offline. Alright, fair nok. Men den her bil, den skal tjekkes ud nu. Damn, en Porsche Cayman. Hvad blev den? 232 eller sådan noget? Damn, that's a sweet ride. And it's my ride. Damn, en fed Porsche. Det skal nok blive sjovt. Nu kan jeg også nemt komme videre i historien, fordi jeg har fået noget af en upgrade. Men jeg har så også lige blæst alle vores penge ud. Hele banken, den er røget. Banken, den er sprunget. Men jeg har altså også fået en røvfed bil. Prøv lige at høre den. Oh my god. Det er en bil, det her. Det er en bil, det her. Skal vi lige prøve at tage en speed trap et eller andet sted? Hvad er det her for noget? Det er en drift zone. Hvor er der en speed trap? Det er der her. Er det ikke godt nok? Jo, det er en speed trap.
Lad os lige prøve at se. Det lyder sindssygt, når den skifter gear. Lad os lige se, hvad den kan, den her bil her. Den drejer sindssygt skarpt. Hold da op, den er svær at styre. Okay. Der er i hvert fald, der er egentlig her, den kan vi da også bare lige tage. Eller nej, det er en drift zone, undskyld. Hvor kommer den der speed trap? Den kommer heroppe, eller hvad? Nej, det gør den heller ikke. Den kommer... Okay, jeg skal lige tjekke minimappet. Jeg er helt forvirret lige nu. Den kommer her. Nitrous. ...200 i timen igennem. Fint nok, 205. Udmærket. Den kan nok køre hurtigt. Den skal bare lige have lidt mere tid. 210 nu. Håndbremsevending. Hold da op, den bremsede effektivt. Lad os lige tage den her fra den anden side, hvor det går ned ad bakke. Det giver den lidt bedre skud her. Den kommer lige hernede svinget, ikke? Så vidt jeg husker. Oi, 232. Sådan, mand. Ja, ja. Den kan nok give noget gas, den her bil. Det kan den sgu. Den skal nok blive sjov at lege med. Porsche Cayman. Det er altså... That's a sweet ride, man. Prøv lige se den her bil. Sexy. Skal vi lige have det thumbnail-billedet her, fordi den her bil... Så kan I lige være med til at tage thumbnail-billedet, fordi den her bil... Porsche, man. Hvad giver I den? Steve Pegge, man, med Porsche. Dope shit. Anyways, boys, tusind tak, fordi I har set den her video. Vi ses i den næste. I ved, jeg elsker jer long time. Hvad fanden? Jeg vil tabe alting her. Vi skal lige have det kamera på plads. Ellers så får jeg også det. Like videoen. Vi ses i den næste.